Goddag og hjertelig velkommen til Kemi med Emilie og Emma og kamera Emma. Ja, Ja, til at starte med, der vil vi hælde 125 ml vand ned i vores kolbe. Og bagefter så vil vi putte 10 gram gær i, som lige kan komme ud. Og det vil vi så opløse ned i vand. smukt. Bagefter vil vi så hælde 25 gram sukker i vandet med det opløste gær i. Vil du hælde? Må jeg hælde? Du må hælde. Må jeg hælde? Som vi så også vil røre ud, så det bliver opløst i vandet sammen med gæret. Så det bliver en stor masse. Og nu vil Emma så lige putte vand i vores gærrør, og det vil hun gøre, fordi at ilten ikke skal kunne komme ned i, fordi at vandet blokerer, men CO2'en den kan stadigvæk godt fuse op igennem vandet og ud heroppe, sådan at det ikke ligger nede i vores kolbe, og så til sidst så springer det så, hvis det bliver dernede. Det vil vi nu putte på. Blim, blim, blim. Ja! Okay. Vi skal lave en gæringsproces uden ilt, og vi starter med at have sukker, som er opløst i vand. Og ved gæringsprocessen, der bliver det til etanol, som også er opløst i vand, og kuldioxid, som er en gas. Ja, og så skal vi have afstemt vores reaktionsskema. Så starter vi med at kigge på vores H-atomer, selvom der er lige mange. Her på den her side kan vi se, der har vi 12 H'er. Her. Og herover, der kan vi se, der har vi 5, 6 H-atomer. Så kan vi se, på venstre side har vi dobbelt så mange som på højre side. Og derfor, så hvis vi bare sætter et total foran hele etanolformlen, så har vi lige mange H'er på begge sider. Så kan vi tjekke vores C-atomer, og der har vi, på den her side kan vi se, at vi har 6 af dem. Herover kan vi se, at vi har 4 og 5 af dem. 5 C på den anden side. Og det kan vi løse ved at sætte et total foran vores CO2-formel, for at vi igen, så har vi også 6 C-atomer på den her side. Og vores O, der kan vi se, på den her side har vi 6 O, og på den her side har vi 2 og 4, som så også giver 6 O. Så har vi afstemt det. Vi vil adskille etanol fra vand, og det gør vi ved destillation. Vi anbringer et destillationssæt på en rund kogeplade, og da vand det har en højere kogepunkt end etanol, så etanol vil derfor skifte tilstandsform til gas før vand. Og vandets kogepunkt det er 100 grader, mens etanolens kogepunkt det er 78 grader. Herefter ledes den fordampede etanol gennem et svalerør og drypper ned i et reagensskalt i takt med at fortættes til væske. Alkoholer kan reagere med oxygen og kan derfor brænde. Reaktionen for den fuldstændige forbrænding af etanol ser således ud. Og her har vi etanolen, som reagerer med oxygen og bliver til carbondioxid og vanddamp. Procenterne af alkohol det påvirker også flammens farve og størrelse. Tallene i starten viser procentdelen af alkohol i de forskellige opløsninger,
og som vi kan se, så brænder de forskelligt.